Yes, vi skal have fundet en vinder, og Emilie, hun er stukket af sammen med Tina. Så jeg gør det alene. Men der er 8 personer med i konkurrencen. Wow. Det er Merete, Trine, Bøje, Daniel, Bianca, Sisse, TAB og Cecilie Husum. Og nu har jeg fået Amalie U til at nævne et tal mellem 1 og 8. Så 8. 8. Ja, Cecilie. Det er Cecilie Husum. Så skal vi lige tjekke, om hun har gjort tingene. Jeg tror ikke. Jamen, jeg tror ikke, hun har gjort. Jeg tror ikke, hun har gjort tingene dernede. Nej, Cecilie. Det har hun ikke. Hun har overhovedet ikke gjort noget. Snydebælt. Vi er nødt til at låne et nyt tal mellem 1 og 7. Så lad være med at sige. 3. Amalie! Vi har Bøje, som... Han skal også lige tjekke, som han har gjort tingene. Nej, han har ikke skrevet Don eller noget. Det er ikke en god dag i dag. Jeg ikke taler, når du siger, hvad du er. Nej, vi laver lige om på rækkefølgen. Så. Der er kun én. Vil jeg tage et tal? Nej, det er... Og så skal vi have Amalie U til at tage et nyt tal igen. 4. 4. Det er lort. Det er Daniel Fuglsang. Er det ikke igen Fuglsang? Nu skal vi lige have noget at kigge. Han har skrevet Don, men har han liket? Selvfølgelig har han det. Super godt Fuglsang. Nu kommer det en præmie. Juhu! Yes. Igen. Ked af det, piger. Men vinderen blev ikke nogen af jer. Juhu! Mod Fuglsang. Yes. Ja! Igen Fuglsang. Tillykke med det. Det er sjovt, at han lige vandt igen nu. Yes. Ej, og der er det er faktisk